Vi tester svømmerne i det, der hedder skills test, som er en kombination af nogle tekniske færdigheder og nogle styrkemæssige færdigheder. Den del af det, jeg har haft med at gøre, det handler om power. Så det er simpelthen et spørgsmål om, hvor stærke svømmerne er i vand. Og det vi gør, det er, at vi fylder nogle spande op med progressivt mere vand. Det bliver tungere og tungere at trække ud til 15 meter. Og så er det simpelthen et spørgsmål om, hvor stærk man er, kan man sige. Hvor godt man er fat i vand, og hvor stærk man er. Så det er den specifikke styrke, man lige evaluerer på. Vi tester dem i starter og i vendinger og i indslag. Og så nogle delkomponenter, som relaterer sig til vendingerne. Og det vi gør, det er, at vi kalibrerer hele kuglen, så vi ved, hvor de respektive distancer er henne. Hvor er 5 meter, hvor er 10 meter, hvor er 15 meter. Og så får vi ned til meget, meget små detaljer, hvor hurtigt de gennemfører de respektive test. I starten der måler vi både kan man sige, deres vinkel fra blokken, og hvordan de sætter af blokken, hvordan de kommer ned i vandet, hvor mange benspark de har under vandet osv., samtidig med de splittider, der er undervejs. Og det bruger vi så til at sammenligne med de andre tests, vi laver i løbet af året, for at kunne kigge på en formæssig udvikling og tekniske færdigheder, som udvikler sig over tid.